These vagabonds shoes are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York, I wanna wake up. Er du fuld? Nej. Har du drukket? Ja, en lille smule. Hvor med? Jamen, meget vel. Hvad er det, så? Så du mener, at startet godt, at du kan køre bilen? Ja, jeg kan sagtens køre. Okay, så bare kør. Din dumme jævel! Sådan Erik, hjælp mig lige tegnet. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, derfor ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. Du skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det er bare dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere? Mm. Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Få se. Stop spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabonds shoes are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York, I wanna wake up. Er du fuld? Nej. Har du drukket? Ja, en lille smule. Hvor med? Jamen, meget vel. Hvad er det, så? Så du mener, at startet godt, at du kan køre bilen? Ja, jeg kan sagtens køre. Okay, så bare kør. Din dumme jævel! Sådan Erik, hjælp mig lige tegnet. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, derfor ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. Du skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det er bare dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere?
Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Stop spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. You don't. These vagabond ships are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up. Er du fuld? Nej. Har du drukket? Ja, en lille smule. Var med? Jamen, meget vel. Hvad er det, så? Så du mener, at startet godt, at du kan køre bilen? Ja, sagtens køre. Okay, så bare kør. Din dumme jævel! Sådan Erik, hjælp mig lige tegnet. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, derfor ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. Du skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det er bare dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere? Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Få se. Stop spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. You don't. These vagabond ships are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up. Er du fuld? Nej. Har du drukket? Ja, en lille smule. Var med? Jamen, meget vel. Hvad er det, så?
Så du mener stadig godt, at du kan køre bilen? Ja, jeg kan sagtens køre. Okay, så bare kør. Din dumme jævel! Sådan Erik, hjælp mig lige, Tejne. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, derfor ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. Du skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det er bare dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere? Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Stop spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. You don't. These vagabond shoes are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up. Er du fuld? Nej. Og drukket? Ja, en lille smule. Hvad med? Jamen, meget vel. Hvad er det, så? Så du mener stadig godt, at du kan køre bilen? Ja, jeg kan sagtens køre. Okay, så bare kør. Din dumme jævel! Sådan Erik, hjælp mig lige, Tejne. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, derfor ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. Du skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det er bare dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere? Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Få se. Stop spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. You don't. These
fuld? Nej. Har du drukket? Ja, en lille smule. Hvor med? Jamen, ikke meget vel. Hvad er det, så du mener, at startet godt, at du kan køre bilen? Ja, jeg kan sagtens køre. Okay, så bare kør. Din dumme jævel! Sådan Erik, hjælp mig lige, Tegne. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, derfor ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. De skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det er bare dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere? Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Stop spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. You don't. These vagabond shoes are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up. Er du fuld?